your ping-pong partner. Hvad er dog det for en lille plysbamse, jeg har modtaget? Det er simpelthen et projekt, jeg har været med til at skabe. Altså alt det grafiske, alt det her. Ikke den her, det er der nogle andre, der har lavet. Men det der indeni. Would you look at that? Future Mission. 40 inspirationskort til din businessrejse af Susanne Taylor og lidt af Sascha Benson. Og indeni, der ligger der simpelthen Future Mission kort. Nogle kort, som jeg har været med til at lave. Her er det. Susanne, hun har lavet tarotkort. Pilgrimskort, tror jeg mere, det hedder. Og hun er tarot-ekspert og astrologisk geni. Og nu har hun altså lavet de her. Der er en sej Maria, der har lavet de her billeder. Nogle AI-genererede billeder. Og så har jeg simpelthen fået lov at sætte det op, layoute kortet. De her kort, det er sådan nogle, som er rigtig, rigtig gode til dig, som er sådan lidt ikke bange for at være spirituel, eller for din intuition og søger indspark. Dig, som har en virksomhed, og som mangler en pingpong-partner. This is your ping-pong-partner. Og jeg ved, at i den her manual, der står der simpelthen, hvordan man gør. Og ja, den har jeg også lavet. Så skal vi ikke bare lige prøve, egentlig for sjov? Stil spørgsmål og få svar. Træk et kort. Jeg har trukket et kort. Okay. Det er sådan en her. Det er en mand, der sidder og kigger på et meget flot bjerg. Nyd udsigten. Find din mission i den storslåede natur. Vælg et bjergrigt område, der ikke kun er kendt for sin naturlige skønhed, men også for sin ro og isolation. Planlæg en retreat, hvor hovedformålet er refleksion og fordybelse. Det kan være en weekend, en uge eller endda længere, afhængigt af dit behov for at koble fra og genoplade. Okay, skal jeg jo lige om lidt på Workaway Retreat. Og Alicante, er det kendt for sin naturlige skønhed? Og er det et bjergrigt område? Alicante er blandt andet kendt for at være en smuk havneby, der ligger ud til Middelhavet, har masser af kultur og historisk seværdighed, og ikke mindst masser af god mad. Og vin selvfølgelig. Vin, bjerg. Lidt det samme. For at koble af og genoplade. Jeg skal faktisk ind og arbejde. Det kan være, at det her det er mit tegn til, at jeg faktisk også skal prøve at koble lidt fra. Gå nogle ture på den tur. At trække et kort, der fortæller mig, at jeg skal planlægge tid til at tage ud og rejse. Og tage på et ophold, der bare er til mig. What's not to like? Hvis du har brug for en pingpong-partner, der ikke svarer dig igen, eller bare har brug for lidt inspiration på din forretningsarbejdsdag, så vil jeg bare lige sige. Susanne Taylor, Future Mission kort, og jeg har været så glad for at være med til at lave dem.